Vores bevæggrund på at kigge på 1190E-maskinen her er jo i virkeligheden, at vi vil jo gerne gå forrest i den grønne omstilling, og så er det jo nærliggende for os at gå på elmaskinerne også. Tidligere der havde vi en lidt mindre version af maskinen, som egentlig ikke kunne holde en hel arbejdsdag, og har derfor opgraderet til en 1190E, som typisk kan holde en hel arbejdsdag for os. Jeg hedder Johnny, jeg er materielchef hos Tscherning. Tscherning er en grøn virksomhed, som sætter cirkulær økonomi og grøn omstilling højt på dagsordenen og vil være med til at påvirke omverdenen derude inden for vores hovedkompetencer, som er anlæg og nedbrydning og byggepladsstyring. Det har en rigtig stor betydning over for vores kunder, at vi kører med elmaskiner. Flere og flere af dem har det faktisk med i deres udbud i dag, og derfor kommer man simpelthen ikke til fadet, hvis man ikke kører med elmaskiner. Føreegenskaberne i maskinen sammenlignet med en almindelig fossil maskine er jo stort set identiske. Der, hvor vi ser rigtig stor fordel, det er jo det her med, at vi har jo ikke den samme støj omkring maskinen. Den er let manøvrerbar også, kan man sige, og den kan stort set komme ind alle vejen og virker rigtig godt og har gode kræfter til at gøre det, den skal. Plus så har vi fordele ved, at du rent faktisk kan køre inde i lukkede rum og i kældre og sådan noget, uden at skal have større udsugninger og lignende på. Dialogen med Stemas hele vejen igennem har faktisk været rigtig fornuftig i forhold til specielt 1190'eren her, hvor vi lavede nogle indbytte på de tidligere maskiner, hvor man har fundet en rigtig god aftale på at sige, at de maskiner, vi havde før, fungerede ikke i vores regi. Så kom der en ny model, og så fik vi byttet ud til den, som faktisk dækker det behov, vi har, og der har Stema stillet op. Jeg synes helt klart, at Stemas er en god samarbejdspartner, også når vi snakker nye produkter, som eksempelvis elmaskinerne her. Så sætter man sig ind i tingene og sørger for at få løst eventuelle udfordringer, der må være undervejs. Så jeg kan ikke se andet, end man sagtens kan anbefale Stemas til andre kunder.